Så er klokken 12. Også mere end det. Jeg vil se den film her. Det er så helt den i går. Det er en barer, hans bartender, utro med hans kone. Og så har jeg, så hører han en privatdetektiv, som skal dræbe dem. Og så snyder privatdetektiven ham, skyder ham, tager 10.000, og han sidder på hans bar, og så kommer ham der bartenderen snart ind og finder ham, og så er det hans kones pistol, som ham privatdetektiven har, sådan en revolver med elfenbenskaft, som hans kone har fået gaver, finder pistolen på gulvet. Så har jeg ikke set mere nu, så fik jeg lige testning. Jeg fik aldrig spist det der æg. Det der æg fik jeg ikke udløbet af, desværre. Så jeg fik ikke taget noget sammen. Man kunne sikkert godt stege det nu, men det gider vi ikke. Så det er godt nok ikke så langt. Det gider jeg ikke smide det ud i morgen. Jeg har noget... Der er faktisk ikke noget pålæg tilbage, faktisk. Jo, der er løbestegn her. Fordi til en løbestegn, så er der syltetøj. Så der er tun. Jeg ved ikke, om man kan bruge pesto. Tror jeg ikke, man kan bruge pesto på rugbrød. Tror jeg, det skal godt, man kan. Det smager, tror jeg, det smager umærket. Kan man også bruge... Man kan bruge ravioli på, men det skal spises med det samme. Jeg tror, de der bønner der... De udløbede, der smed en masse dåser bønner ud. Ja, 11.3.2013, så de er altså også udløbet, de der. Står nogle dåser bønner deroppe, så der er en grund til. De står og tager plads deroppe, så de her bønner her. Det skal også spises. 30.9. Og de nærmere, så skal altså også spise dem her. De der raviolier her, de skal altså ikke blive for gamle, som så. 30.4. Den er faktisk for gammel, den her raviole, desværre. Den er for gammel, den der. Men det er simpelthen, fordi mit liv står simpelthen så stille. Der går flere år, lige pludselig, der er gået flere år. Træfte 9. Den kan godt spises. Det skal altså spises nu. Lige få tømt det op. Jeg kan ikke rigtig, jeg er ikke så høj, jeg kan ikke nå derop. Jeg kan ikke nå, jeg står også med kamera i hånden og sådan. Jeg vil lige smøre, der står jeg faktisk sulten, jeg vil lige smøre mig en mad. Så det skal spises, de koster jo 20 kroner stedet. Ja. Altså, man kunne godt spise de der, tror godt, man kunne spise de dårlige, bare ikke lyst til. Så smøre sulten nok, så sagtens spise den. Kunne man godt, altså så nu sad jeg nede, jeg står sådan nærmest så sultet, og så smed jeg det altså ikke ud. Så hvis jeg nærmest sultet, så bliver jeg nok bare spise dem. Man kan spise dem, selvom de er alt for gamle. 3 måneder siden, tror jeg sagtens, man kan. Jeg har bare ikke lyst til det. Det er noget af det gode brød der. Der ligger en masse pålæg i mit køb, men det er også bare ligger der et år eller 10 måneder, så det er så smidt ud noget andet. Det var ikke meningen, jeg skal ikke have pålæg, der ligger i mit fryser over et år. Så når man har købt så meget, må ligge noget brød, skal spise ud, hvad der er i fryseren nu.
Der har ligget meget der, der ligger der halve år, så. Og vi pillede om. Og alt det der skal altså også spises. Så den der ravioli kan altså også godt være for gammel. Den har også stået der lang tid. Trælste 9. Og der er den så ikke der. Den der majs, den er også ved at være nede, ikke? 9.23. Jamen, jeg har jo kigget, men det er derfor, de står her. 9. der. Yes. Få lidt for det sidste uge. Det er 30. i 8. Det er snart. December. Så de skal altså også bruge majs. Så jeg kan tage dem ud alle sammen, når de bliver der. Nogle af dem. Jeg kan ikke nå derop. De er ikke så høje. Lidt ris her. Læg mit ris der. Husk, hvad så? Jo, de er også for gamle. 11. 3. Det er de alle sammen, der er de for gamle, de der. Svær. Så er der plads til noget deroppe. Så jeg købte noget nyt en gang. Jeg skal også stille noget af det her dåse derop. Fordi så kan der stå noget andet her en gang. Det er ekstra. Ekstra kode, nej, jeg bruger til mit slik og sådan noget. Når der er noget, den skal også stå hernede. Ravioli der. Jeg kan lige stille de rigtig store, lad os lige putte dem der.
skal også spises. Simpelthen fordi min leveost går simpelthen så stille, der bare lige pludselig gået, så er gået 10 måneder. 10 måneder med ingenting. Der er sket noget som helst i mange år. Igen, jeg går og afleverer mine penge hver måned til de der lån, ja. Altså, hvor finder jeg det? Jeg er snart 60, jeg kan ikke gøre. Vi ved sådan her mange år nu, så mit liv vil gå ind, men så finde ud af et eller andet, hvad jeg skal gøre. Om jeg bare skal stoppe med at afdrage, opgive og afdrage på de lån. Bare hæve alle de penge, jeg hæver alle, tømme alle mine, men de er jo tømt, fordi der er ikke nogen penge at hæve. Lad os lige prøve to næste måneder, juli og august. Lad os lige prøve at holde fingrene væk fra de der kasker lidt. Jeg har jo lige hævet kviklånet der i 1000 kroner. Så jeg gør det modsat. Jeg gør det modsat af, hvad jeg siger.